Musik på. Ja. Det tager vi her så meget. Vi skal ud i poolen. Så er vi kommet til Mallorca. Kommet til vores hotel nu, på vej ned i poolen. Fin flyvetur. Lidt lang tid ved bagagen, men vi er her, og det er fedt. Det er meget varmt. Klokken er lidt over 4, tror jeg, og vi hopper ned i en pool og bliver kølet lidt ned. Det bliver virkelig lækkert. Altså poolen nu, det er ret lækkert. Vi har så fået at vide, at man må ikke hoppe i poolen, eller hoppe ned i poolen. Så vi prøver lidt at gøre det, når ham livredderen han ikke er her. Man må godt hoppe i, bare no splash. Det er altså lidt svært. Okay, så må man også gerne lave et hovedspring, fordi det sprøjter ja, normalt ikke der. Præcis. Så Robert vil lige demonstrere et hovedspring. Det var helt perfekt. Jeg er klar. Ja. Hvem er jeg? Ja. Ham der nede,
Velkommen til Mallorca, dag 2. Klokken er vel noget af 7:15. Ja. Og Robs og jeg er på vej ned i poolen for at se, om vi kan komme derned i et uforstyrret øjeblik. Lige få en morgendukkert, og så tilbage og tage et bad, og så over og spise noget morgenmad. Så vi drøner derovre. Nu skal vi ned til vores bil. Det skal vi nemlig. Melvin og jeg, vi går ned og henter vores bil nu. Vi har haft en rigtig dejlig morgen indtil videre. Robert og jeg har som sagt været i poolen. Og efter morgenmaden, der var vi alle sammen i poolen. Hele familien. Så vi har lige været nede og fået et solidt dyp. Og nu vil vi køre ud til et outlet med en masse legepladser og butikker og alt muligt andet. Venstre her, Melle. Går bare hernede. Og hyggeligt. Klokken er lige lidt over 11 nu. Og så, Melle med skuddet der. Og så kommer vi tilbage til omkring klokken 15 og spiller lidt minigolf med de andre. Men vi starter med at køre afsted. Ja. Nu er vi i bilen. Vi er i gang med at vente på mor og Robert, indtil de finder et videokamera. Og de kommer faktisk nu, kan jeg se. Og nu kommer de. Så perfekt. Hola. Hola. Dankeschön. Vi har fået shoppet nu, og nu går turen tilbage til Palma Nova, hvor vi skal mødes med de andre og spille noget minigolf. Det bliver pis godt. Jeg er jo forsvarende mester. Skal vi huske på. Så vi kører hjem nu. Må jeg gerne få noget? Yes. Vi sender live. Det går sjovt ud af selv. Skal jeg gøre det igen? Hej, nu skal vi ned. I dag er det farfars fødselsdag. Så vi skal ned og spise nu? Ja, Thank you. og vi skal ned og fejre hans fødselsdag. Det skal vi nemlig. Så hele familien har taget pænt tøj på. Yes,
alle sammen noget, og vi har fået alle sammen nye sko, undtagen mor. Yes. Jeg skal nok finde mig et par sandaler på et eller andet tidspunkt. Sandalas. Så vi går ned. Se mine nye sko. Ej, flot big, der holder der. Se hvor hurtigt mine fødder. 1, 2, 3. Nu er vi i Palma. Nej, Palma Nova. Lige her, nu skal vi over på sådan en amerikansk diner. Og du kan nok ikke høre mig, men ja. Så vi skal over på sådan en diner, hvor sådan, der er en masse amerikansk mad, og der er alt muligt. Og det skal vi nok også filme, men så er det det. Altså. Farvel. Sådan der. Hej. Mig og Robert er lige på Virallegepladsen. Vi har lavet fangeløg så færdigt der. Kan vi prøve det der? Og så skulle vi også nu er vi lige ved strand. Jeg kan lige se det her. Ja, det var lige min far. Han skulle lige se her. Mor, sig hej til kameraet. Hej kamera. Det var lige min mor. Robert. Yo, what up? Det er min storebror. Vi skal nu... Min farfar. Hvor mange år bliver min far? Min farfar bliver 83. Altså, vi ved ikke, hvor... Han bliver 74. Han bliver 74 næste gang, hvis den har fødselsdag. Hvorfor har du blomst i håret? Fordi jeg har fået en fin blomst af min søn Melvin. Han giver mig altid blomster. Øj. Se, mor. Så har nu slukket den. Okay. Hvor er det? Jeg er over på den anden side. Skal jeg tage den der? Nu vil jeg... Jeg giver den til far. Jeg ved ikke lige. Nu skal den løbe tør for batteri. Nu skal vi lige have kigge. Nej, den kører stadigvæk. Hej. Hej. Lad os slukke nu, fordi nu skal vi over vejen med den. Hvornår? Ja. Jo. Det er tirsdag i dag. Vi havde en stille og rolig dag i går. Vi var ude og shoppe lidt i Primark. Drengene var en del i poolen. Melle lærte at svømme og dykke. Og så spiste vi ellers bare mad her på værelset ude på altanen. Det var sygt hyggeligt. Lige nu gør vi os klar til at skulle et smut ind til Palma. Det er Mallorca, hvor vi skal gå lidt rundt og hygge. Robert derude. Gå rundt og hygge lidt. Nyde vejret. Og se om der er noget spændende. Så ses i Palma. Det er
Ja, tak. Ja. Hallo, vi er lige nu på vej over til den her Rubiks-butik. På vej over til sådan en Rubiks-terning-butik, hvor de har alle mulige Rubiks-terninger. De har selv de har en et ur, sådan hvor man skal trykke øverst oppe, ligesom på en PlayStation. Så det var det. Vi ses. Altså, du mener bare sådan en her, men i mirror? Let's see. Make a choose this. Limited edition. Ja, det må du gerne. Skal jeg lige gå med? Jeg har næsten en nat. Og så skal hun forklare, hvordan hun har mistet ham. Bare sin skivelykke, jeg har det skidt. Ja, det lyder godt. Vi kommer tilbage til dig lige om lidt, og så over igen. Det er onsdag i dag. Jeg har været ude at cykle en lang tur, og familien har været nede ved kommunen. Så jeg er på vej ned til dem nu, og så skal vi se, hvad de har lært af nye tips og tricks og alt muligt andet. Så til poolen vi går, og så møder vi de andre dernede. Er de andre klar? Hallo! Nu skal vi ned til Lillegal. Det er rigtigt. Sidste gang lavede jeg virkelig mange ture. Er det cookie? Hej, det er Lore. Nu skal vi over og spille minigolf sammen med de andre. Feel the summer fire, burning higher, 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 in this love desire, that's so we're tired. No room for any care.
Slægslag, den har fået mest for pengene. Melvin 211. Stærk. Næst flest slag med 177. Robert. Hey. Rigtig godt. Og på en 5. plads bliver det så Karina med 152 slag. Men hvad med? Kan vi også regne ud for i dag? Så har vi... Ja, det kan vi også godt være. Så har vi med 139 slag. Karsten! Det er vigtigt. Så kommer vi i top 3 her. Ja, tak. På en meget, meget flot tredjeplads. Og som den eneste, der ikke har lavet hole in ones på den her tur, Kenneth med 136 slag. Og nu går det hen og bliver rigtig spændende. Der er jeg på. Men som nummer 2 kunne ikke rigtig følge med i går med 133 slag. Er det Bo? Line med 131 slag. Hun satte 5 slag til i dag. 131 slag til 5 slag. Tusind tak. Ja, så er der Amaretto. Amaretto. Ja. Hej alle sammen. Det er vores sidste dag i dag på Mallorca. Det var ærgerligt. Men vi er her. Ja, det var sidste dag. Jeg har ikke filmet så meget på turen, fordi jeg har optaget udbestandet der på YouTube. Jeg ved ikke, hvad det siger. Ja. Sig farvel, Malte. Okay. Farvel. Så er det blevet lørdag igen, og den sidste dag, vi er på ferie. Så vi har lige været nede og spise morgenmad, og klokken er 20 minutter i 10, så vi skal lige op og have noget badetøj på, og så tager vi det sidste dyb i poolen for denne gang. Og så er det ellers mod lufthavn.